Hej. Det kommer til YouTube, det her. Ja, det kommer på YouTube, det her. Og jeg filmer projekt skolen. Ja, Mads, Frederik og... Og vi gynger har lige. en idé, som jeg gør rigtig Gyngning i morgen. er for os. Okay. Og ved du, hvad vi gør? Der skal en rigtig højt op. Jeg vil se vores nye film. Min sko. Så lægger vi den der bare ude på YouTube. Der skal en rigtig højt op her. Vi gynger lige rigtig højt op her. Jo her. Jo her. Jeg vidste dubstep mega nemt nogensinde. Idéer til film. Idéer til film. Hej Mia. Naturligt. Og så filmer Lasse på serien. Så filmer Lasse. Hvad? Det gør det ikke. Åh, nu kommer Soma. Sofa. Hej Soma. Det Ja, det er min bedste ven derovre. Sådan. Ja. Nej, hun sagde det billede. Fuck, jeg tror ikke man tør. Ikke det billede længere. Nå, kan vi sige farvel? Det var en kort, ikke engang en vlog, men altså bare en kort lille video her. Vi ses. Kan I sige hej hej? Bing, Hej hej. bing. Hej.